Nej, det er jo stort set hver gang, når man er sammen med dig. Anna. Ja. Det er bare helt ubeskriveligt. Det er faktisk noget, jeg gerne vil sige til dig. Ja, jeg vil vise dig det. Okay. Er du klar? Ja. Hvad? Anna, du er så dejlig. Vil du gifte dig med mig? Hallelujah.